Hej børn. I dag skal I lære om samfundets udvikling. Denne teori er udviklet af Anthony Giddens og består af 3 faser. De 3 faser kaldes det traditionelle samfund, det moderne samfund og det senmoderne samfund. Det startede med det traditionelle samfund, som varede op til 1850. I det traditionelle samfund var der meget fokus på familien. Familien boede højst sandsynligt på en gård og var selvforsynende. Religion spillede også en stor rolle i det traditionelle samfund. Og religionen var en af grundene til, at der også var et andet samfundshierarki. De ældste og mændene havde nemlig generelt mere at skulle have sagt. Og man var født med en social arv og status, som var svær at ændre. Det traditionelle samfund blev efterfulgt af det moderne samfund, som sluttede omkring 1970-80. Dampmaskinen blev opfundet i 1700-tallet, og derefter startede industrialiseringen. Industrialiseringen medførte kapitalismen, som er det moderne samfunds grundelement. Industrialiseringen betød en gevaldig ekspansion af industrisektoren. Industrien var ikke den eneste, som eksploderede. De 2 eneste verdenskrige hærgede nemlig også i denne korte periode. Et andet vigtigt element i det moderne samfund var kernefamilien. Kernefamilien bestod som oftest af far, mor og 2 til 3 børn. Det var faren, som forsørgede familien og tog beslutningerne. Kapitalismen medførte begreber som marketing og product placement. Så kom der mange reklamer. Det senmoderne samfund, som er det samfund, vi lever i dag. Du skal ikke stjæle mit spotlight. Når man taler om et senmoderne samfund, eller postmodernismen, som den også kaldes, bruger man oftest 3 ord til at beskrive den. Sekularisering, globalisering og individualisering. Sekularisering betyder, at staten og kirken er adskilt. Sekulariseringen har medført en større frihed, når man taler om religion. Nu kan man selv vælge, og man er ikke forpligtet til nogen tro. Globaliseringen er betegnelsen for den stigende udveksling, og det samarbejde, der er mellem landene i dag. Det er den teknologiske udvikling, som har gjort globaliseringen mulig. Og det er den, som har åbnet op for al den viden, der er at finde på internettet. Og som har skabt informationssamfundet, som er en stor del af det senmoderne samfund. Det enkelte individ er altså meget mere oplyst i dag og har en større adgang til information. Det fører os videre til individualisering, hvor der er meget fokus på individet, og hvor det er påkrævet at skabe sig en identitet. Det ses eksempelvis ved, at man i dag opretter en profil på de sociale medier, for at vise sig fra sin bedste side. Og vi ser tilfælde, hvor der nærmest er tale om selvpromovering. Tak fordi I tog med os på denne rejse gennem tid. Vi håber, I har lært noget om samfundets udvikling, som I kan bruge senere hen.